Lisa, det er mig, Tormod Tegner. Kan du ikke genkende mig? Det er fordi, jeg havde solbriller på, det er fordi solen skinner nogle gange. Men det er ikke det, det skal handle om i dag. Nej, vi skal tegne. Jeg vil nemlig gerne lære dig et godt gammeldags tegnetrik. Nemlig det, som jeg kalder for skæg og briller. Det er stadigvæk godt, selvom det er meget gammelt. Det handler simpelthen om, at man skal tegne på nogle tegninger, som allerede er lavet. For eksempel her har vi en tegning af nogle mus. Så gør man det, at så tegner man bare et skæg på. Og så tegner man også nogle briller. Der og der. Så bliver det sådan lidt skægt. Man kan tegne briller på alt, hvad der er levende. Og man kan faktisk også tegne briller på noget, der er dødt. Altså, det kunne være en vaskemaskine med briller. Altså, sådan er der faktisk ikke nogen grænser. Man kan også tegne hatte. Sådan der. Så har han hat på. Den kan man lige gøre sort. Altså, det er jo super sjovt. Jeg har lige nogle andre billeder her. For eksempel, så har jeg fundet nogle dyr, som ikke har øjne. Og der er det jo rigtig godt. Altså, dem skal man måske ikke give briller. Men dem kunne man give øjne. Store, fede, runde, sorte øjne. Og så tænker jeg, nu kommer der en rigtig god en. Så tænker jeg, man kan også give dem bryster. Se her. Så skal jeg have nogle store, dejlige, runde. Det er måske alligevel for meget. Vi giver dem alligevel nogle briller, tror jeg. Fordi der er nogen, der ikke kan lide, man snakker om bryster. Så den får lige nogle briller, og så tror jeg også lige, vi slutter for Tormods tegneskole. Jeg tager lige solbrillerne på, så I kan se, at det er slut. Jeg skal trykke slut. Slut.